Dyrehavsbakken nord for København er verdens ældste forlystelsespark. Historien om bakken går mere end 400 år tilbage i tiden. På Dyrehavsbakken har man valgt at tage sin besøgende sikkerhed meget alvorligt, og har derfor valgt at indgå et samarbejde med DAHRA. Velkommen til bakken. Jeg er jo glad for, at vi er overhovedet åben i dag. Vi kigger jo ind i nogle myndighedskrav og nogle retningslinjer her i sæson 2020. En af dem er på et hvert givet tidspunkt at vide, hvor mange mennesker der er på bakken. Derfor har vi valgt en kameraløsning, som tæller ind og ud ved fem af vores indgange. Det er en løsning, som vi kommer til at bruge også fremadrettet, fordi der ligger jo et potentiale i at få den markedsdata, så vi kan bruge i nogle marketingrelaterede tiltag. Vi har i Bluesight arbejdet sammen med Bakken i de sidste 8 år omkring driften af deres infrastruktur og andre tekniske løsninger. Vi har i forbindelse med genåbningen implementeret en løsning med people counting og flow control. Vi har fået en god og stærk support fra DAHRA og leveret en færdig løsning sammen på bare 5 dage. Samarbejdet her er endnu et eksempel, der viser, hvordan vi med teknologi kan udvikle og optimere, samtidig med, at vi skaber sikkerhed og tryghed. I DAHRA tager vi ansvar.